Engagement og motivation er mantraet i det moderne arbejdsliv. Aldrig før har vi haft så gode muligheder for at udvikle os selv og arbejde fleksibelt. Alligevel oplever stadig flere at gå ned med stress. Har motivation og engagement sejret af helvede til? Det tager vi fat på i denne udgave af Samtaler fra Tårnet, hvor vi ser på bagsiden af det moderne arbejdsliv, stress. Gæsterne i dag er lektor Kirsten Marie Bovbjerg og politiker Pernille Rosenkrantz-Theil. Velkommen til jer begge. Og lad mig begynde med dig, Kirsten Marie Bovbjerg. Du er lektor på DPU ved Aarhus Universitet, og du er i gang i et større forskningsprojekt om stress i offentlige organisationer. Hvordan er motivation og engagement et tveægget sværd? Altså, der er jo både fordele og ulemper. Hvordan er det et tveægget sværd, Kirsten Marie? Jeg tror ikke, at der er ret mange offentlige ansatte, som bilder sig selv ind, at de har den selvledelse, som de får stillet i udsigt. Og det er der selvfølgelig stor utilfredshed med, eller det bliver forlorent. Men jeg tror også, at den måde, vi er gået til det på, det er jo også at prøve at kigge på, hvad er det for en måde, man taler om arbejdslivet på. Og der har vi jo meget interesseret, hvorfor kan man kun tale om det som noget, man selv har styr på. Og det betyder også noget for, hvordan man ser på stress i arbejde. Det er jo meget med, hvordan kan du håndtere det selv, ikke? Og der mener vi, at der er sket en forskydning i arbejdsmiljøarbejdet fra det, man kalder et påvirkningsparadigme, som er sådan fra den gamle industrikultur til et udviklingsparadigme. Og det er betydning for, hvordan du kan forholde dig til det arbejdsliv, du har, også når der er belastninger. Og hvad er et udviklingsparadigme? Er det selvudvikling, at man virkelig hele tiden skal være i bevægelse? Man ser organisationsudviklingen eller individuel udvikling som det, der kan løse den stressramtes problemer. Og det er så sket en yderligere forskydning til, at man i virkeligheden ser det som noget, der foregår med den enkelte selv. Og det gør også, at der er en bestemt måde, man kan tale om, hvad pres er. Det bliver mest til noget indre, som du organiserer dig ud af. Ikke? Og konklusionen på det er vel også, at hvis man så får stress, så er det ens eget problem, eller hvad, hvis det er et... Så kan du få et meditationskursus og lære at holde verden ude, eller du kan i værste fald blive sygemeldt. Og der har vi jo også en pointe i bogen, at sygemelding jo på mange måder er den udvej, man har, hvis man skal forhandle arbejdsmængde. Altså det er meget svært. Lad mig leve ind over til dig, Pernille, for du har faktisk været igennem hele den her mølle med at blive ramt af stress, og faktisk også sygemeldt dig en periode. I hvor høj grad oplevede du, at det var dit alene problem? Jeg oplevede det jo på et tidspunkt, hvor at tingene var endnu mere tabubelagt, end de er nu. Altså der er jo nogle ting, hvor der også sker nogle enorme, heldigvis positive skred i de her år, ikke? Altså jeg oplever, at arbejdspladser er blevet bedre til, og min egen arbejdsplads var det i øvrigt også. Altså jeg synes, de var rigtig gode til det her med at få forklaret dem, jeg arbejdede sammen med, og mine medarbejdere, om hvad stress var for en størrelse, ikke? Men jeg mener, der er meget, meget, meget langt vej igen, før at der er sådan en erkendelse af, at når der er så mange mennesker, der får stress, som der er i vores samfund, 500.000 mennesker, som har stresssymptomer, så er det kun symptombehandling, hvis det vi gør ved dem, det er at give dem et meditationskursus og sende dem til psykolog. Altså fordi grundlæggende så handler det om at få forandret på de ting, som man er blevet syg af. Og det er vi elendige til det i det her samfund, og det er jo præcis fordi, at vi har gjort det til et individuelt fænomen. Og det er simpelthen noget vrøvl. Altså jeg erkender, at der er en stor del, vi kan formodentlig tælle i tusindtal af dem, der bliver syge med stress, som er det, fordi at de ser det negativt på verden. Det erkender jeg. Men resten, som vi tæller i 100.000'er, de bliver altså stresset, fordi at vi har indrettet vores samfund på en måde, som giver dem stress. Vi har indrettet vores arbejdsplads på en måde, der giver dem stress. For dem, jeg arbejder med til hverdag, som er 3F'ere og ufaglærte, der giver det dem blandt andet stress, eller noget af det, der øger deres grundlæggende stressniveau, det er, at de altid står over for en fyring. Altså det er jo en faktor, man ikke kan gå til psykologen og lave om på, ikke? Altså så der er en grundlæggende mangel på forståelse i vores samfund på, at vi bliver nødt til at rykke på nogle af de der klodser, der gør ondt. Vi bliver nødt til, når vi globaliserer os, og vi ikke har brug for faglært arbejdskraft længere, så bliver vi altså nødt til at uddanne dem, der er ufaglærte. Ellers så skaber vi nogle lorteliv for de folk, der er ufaglærte, fordi de hele tiden går med en fyringstrussel over hovedet, ikke? Altså, og hvis ikke vi erkender, at der også ligger et samfundsmæssigt ansvar for at løse stressproblemet, så kan vi jo sende folk i hobetal til psykologer. Og så har vi jo enormt god samvittighed, ikke? Fordi hvor har vi gjort noget på arbejdspladsen og i samfundet, ikke? Men det hjælper ikke en kejle ved problemet. Men det er jo også noget af det, som I arbejder med i jeres forskningsprojekt, hvor stressintervention eller stresshåndtering, hvor I ser på, hvad er det egentlig, man gør, hvordan håndterer man stress i de her forskellige offentlige organisationer.
Hvad siger de folk, der arbejder med at forebygge eller løse stressproblemerne? Hver gang jeg har interviewet nogen og hørt om de her metoder, så har jeg spurgt dem til allersidst, eller som noget af det sidste, hvad de skønner vil virkelig ændre den udvikling, som de jo tager del i. Og der har det været meget slående, stort set hos alle, at de faktisk er gået tilbage til samfundet. Og de har sagt, det her, det kan vores hjerner ikke holde til, eller det her, det kan man jo regne ud, at det vil folk blive ved med at blive mere stresset af, fordi arbejdspladsen er indrettet på en måde, man bliver ledt på en måde i dag, man bliver stillet nogle krav i udsigt, som er fuldstændig uomgængelige. Altså hvis ikke du vil udvikle dig fra vugge til krukke stort set, jamen så er du ude. Altså folk, der ikke vil udvikle sig, de er under afvikling. Altså alle de her ting, som vi har vendet os til at høre på de sidste 10-20 år, er jo noget af det, de også problematiserer og siger, det her, vi kan give lindring, vi kan også måske helbrede folk, men det grundlæggende problem, det kan vi ikke gøre noget ved. Men omvendt kan man så også sige, det er jo noget af en mundfuld at sige, at det er samfundets skyld. Altså, altså det kan også måske være lidt naivt at sige, hvad skal vi så gøre, når man skal vi tilbage til det arbejdsliv, vi havde tidligere, eller hvad skal man gøre for i det hele taget at ændre på det her moderne arbejdsliv, som tilsyneladende gør så mange syge. Altså, men vi behøver altså heller ikke gå derhen. Altså, vi har jo i de skandinaviske lande tradition for, at vi forandrer på vores egne arbejdspladser, uden at lovgiver skal indblandes, ikke? Så i princippet mener jeg, at man bare skal sørge for, at man tager den på sin egen arbejdsplads. Altså, og så kommer der selvfølgelig en eller anden samfundsmæssig debat, fordi at vores tillidsmandssystem, vores arbejdsmiljørepræsentanter, og ikke mindst også vores arbejdsgiver, som jeg synes har løftet en rigtig stor opgave i forhold til stress allerede nu. Altså, de mangler at gå 100 skridt, men de har taget de første 5-8 stykker på ret kort tid. Det synes jeg har været godt gået. Men problemet er jo også, at der er mange medarbejdere, der rent faktisk gerne vil have et fleksibelt arbejdsliv. Jeg er en af dem, der elsker flekstid, og det er en gave for mange. Hvorfor skulle man så gå til sin chef og sige, nej, jeg vil egentlig gerne have nogle mere faste rammer og sådan noget? Det er jo ikke sikkert, at medarbejderne egentlig er klar over, hvad det er, de vil have, og hvad det er, der gør dem syge. Men det, altså, jeg synes også, at man har et meget stort problem, hvis man lægger den over og siger, at det er flekstid, der er problemet, ikke? Jeg tror, noget af det, der er rigtig vigtigt, det er, at man som medarbejder får brugt noget tid med hinanden, uden cheferne er der, til at snakke om, hvordan har vi lyst til, at arbejdspladsen skal være indrettet. Altså det der begreb lyst giver sådan en meget god styringsmekanisme for, at man lader tingene styre herindefra, i stedet for heropfra. Altså, og jeg tror, at vi har alt for travlt med på arbejdspladserne at lære af de der managementbegreber, som betyder, at folk får for meget albuer på over for hinanden, og det er for sjældent, at man får taget snakken om, hvordan har vi lyst til, at den her arbejdsplads skal være indrettet, ikke? Og der er alt for mange, der ender med at have et uendeligt arbejdsliv, og det er ikke op til den enkelte at stille de krav. Der skal sidde en tillidsmand, der siger, sådan her skal det ikke være. Og så kan det godt være, at der ikke skal være en centraliseret statslig regel for, hvordan gør vi det. Altså, fordi det ville da være helt forfærdeligt. Det skal jo netop være på den enkelte arbejdsplads, der tager man snakken, og så laver man nogle retningslinjer, og hvis Bent og Henrik godt kan lide, at deres mobiler er åbne, så skal de endelig bare blive ved. Men vi forbeholder os retten til ikke at gøre det. Men Kirsten Marie, hvad kan samfundet gøre, eller hvad kan man gøre for at minimere det her uendelige arbejdsliv, som man lægger ned over mange offentlige ansatte? Altså, jeg er jo meget enig i, at der skal ske noget også for medarbejderne. Man skal også lave nogle sådan etiske retningslinjer for, hvem ringer man til efter arbejdstid, og hvilke problemstillinger er det okay at ringe om. Det er igen det der med, at jeg tror, der er mange ting, der arbejder imod hinanden. Altså, vi du er ret i også, at ledere er jo ikke upåvirket af, at deres medarbejdere går ned med stress. Det er de på ingen måde. Også fordi det er dyrt. Altså, det er jo, økonomien har jo også noget at sige dyrt i den sammenhæng. Men jeg tror bare også, at man skal være opmærksom på, at topstyring betyder mere og mere. Altså også det, at ledere skal være strategiske, de skal være visionære, de skal jo hele tiden tænke i en nyopdaget fremtid, som vil blive sådan lige om lidt. Og hele tiden den her idé, om vi er på en brændende platform, og lige om lidt, så er der for få børn, og lige om lidt er der alt for mange ældre, og lige om lidt, så kommer de fra Kina. Altså, der er meget den her idé, om vi lever i den her videnssamfund, det globaliserede samfund, hvor det hele bare går så stærkt, at vi skal hele tiden følge med, og vi skal faktisk helst omorganisere hver andet år, hvis ikke bare hvert år, for at vi overhovedet kan følge med. Og i alt det skaber man også en masse frustrationer, en masse forvirring, hvor skal vi så være, og i øvrigt også en masse arbejdstab. Altså, så afslutningsvis, hvad skal vi gøre for at bevare engagementet, og samtidig undgå at blive stresset? Jamen, jeg tror også, at man skal prøve at trække vejret. Altså, det gør ikke noget, at man også i topledelsen trækker vejret og synes, man er pengene værd, selvom man ikke omorganiserer en gang om året, ikke?
Og Pernille, hvad siger du? Hvad gør vi for at holde fast i engagementet og samtidig undgå at blive stresset? Jamen, jeg tror noget af det, der er rigtig vigtigt, det er, at man gør meget klart, hvad det er, folk har magt over, og hvad de ikke har magt over. Altså, så man stopper noget af det der blændværk, der er, at man, altså det der med at snakke om selvledelse, når der ikke er selvledelse, det er man blevet rigtig angst for at sige, og det tror jeg medvirker til, at folk går med en følelse af, at de har ansvar for noget, som de i virkeligheden ikke har en fløjtende fis indflydelse på. Altså, og hvis man gør de ting klart, så bliver det også meget nemmere for medarbejderne at sige, det kan godt være, at I synes, I skal bestemme over det. Men det der, det synes vi faktisk, at vi har nogle rigtig gode bud på. Og på den måde kan man begynde at tage måske noget indflydelse til sig, som betyder rigtig meget for medarbejderne. Ikke? Jeg synes, vi er blevet mega uklare over for hinanden omkring de ting. Tak skal I have begge to, fordi I vil være med.